Der er en eller anden, der sidder og bruger i blæsen under hånden. Martin, du skal tage, at du skal prøve op med din tændelse. Nej, så er der lidt af en på et foto. Så en catch, en catch. Der var en catch, en catch. What up boys and girls, Max her, velkommen til en ny CSGO-video. Det er vold lang tid siden, vi har lavet en CSGO-video, men i dag skal I se en CSGO-video. Jeg håber virkelig, I vil tage rigtig, rigtig godt imod den, fordi jeg vil gerne til at lave alt muligt grineren content på min YouTube-kanal. Ikke kun Fortnite, men også vlogs, træningsvideoer, CSGO, noget helt fjerde, måske madvideoer osv. Men der vil stadigvæk komme Fortnite. Jeg håber, I kan forstå det. Det er bare, jeg er bare mega motiveret for at lave alt muligt grineren, fordi jeg laver det, jeg har lyst til, og jeg håber, I vil tage rigtig, rigtig godt imod det. I hvert fald smid et like på den her video, og smid en kommentar nedenunder med, hvad jeg skal lave i fremtiden. Har I nogle idéer? Skulle det være noget med min kæreste? Skulle det være flere træningsvideoer eller mere CSGO? Smid jeres mening ned i kommentar. Og så vil jeg bare sige tusind tak for jeres støtte. Og husk at trykke på subscribe og tryk på klokken, så du altid bliver den første til at se min YouTube-videoer. I hvert fald, så skal I se noget CSGO. Det er mit allerførste CSGO-game i et halvt år. Og jeg får et rank, og I får se, hvad jeg kommer i. Nyd videoen, ikke? To sek. Hvad fanden sker der? Hvorfor har jeg fedt hvad? Hvad fanden skete? Ups. Rip. Nå. Gik jeg lige dengang, jeg ready up, eller hvad? Jeg glemte, at der var sådan en ready-knap, når man... Jeg troede bare, når man trykkede klar, så var det ligesom Fortnite. Ja, men nu flækker vi. Global Elite XD. Nej, er det nemt? Wow, ja. Look at that! Ej, I har lagt et pres på mig, mand. CSGO comeback, let's go! Det virker ikke til... der er en i B-gangen. Lyder det ikke til, at de kører B? Nej. Det var da det rene sandwich, det der. Der var i hvert fald noget op kort allerede, jeg ser på. Kom. Ikke rigtigt. En død bag. En død et eller andet sted. God info. Den sidste er nok flere gange. Han lavede den. Han pikker. Han er hoppet ud. Tibik, jeg er fuld sidst, mand. Jeg er sgu da okay. 2 kills og sådan noget der. Jeg har overhovedet ikke noget momentum, mand. Det er da helt det. Hallo, der kan være noget underpass. Yes, jeg kører stille og roligt frem her. Laver lige snigeren her. Tre rampe. Ja. AV Palace. Man, okay, rip mig. Jamen, Søbix, bro, jeg er fuld tis, man. Ærligt talt, det er første gang, jeg spiller CS forever, man. Kom igen, man. Jeg peaker midt, og så fyrer 5 one dicks. Og så skriver Astralis til mig. Hello, Max, you want to join? Se, de tør ikke engang peak, det er det værste. Er de A, eller hvad? En Palace, en slope. Ja, der, de kommer bag fra connectoren, og så er det en Palace. Der er nogen med. En connector. Hvad kalder man det der? Jeg ved ikke. Nu laver jeg lige sådan, skyder lige et ace, du ved, dræber 5 mand og sådan noget der. Er det ikke det, det hedder? Du spiller for meget Fortnite, man. Ærligt talt, jeg kan ikke engang huske. Ej, Maxa! Det er fint nok. Det er et lykkesnit. Det er det. Åh, de er her! Her, hjælp! Jamen, de er ved at spille lidt, Der er en allerede inde i jungle. Shit, man. Ja. De er B, man. Jeg er så tis, man. Nice, Guffman. Hvor er det lort! Jeg skal lige have genopfrisket det, man. Jeg bliver nødt til at have sådan en skilt. Jeg tror, jeg skal have sådan en skilt over på den anden side, hvor der lige har alle calls, du ved. Bag dig. Okay, nice. Han har. Jeg kører lige hurtigt en hurtig A. Så laver jeg lige jumpen, så skal vi lige se, om han stadigvæk kan. Det var close, det der. Der er en heroppe. Der er 44 i hovedet, Mandino. Der er en underpass. Der er en masse B. Der er for 2. Det falder sig. Fik ham. Godt hoppet. Look at that! Amazing wallbang! Jeg kan jo stadigvæk lidt de der sniper skills der fra Fortnite XD. Jeg kan jo bare no-scope den. Skal lige se et no-scope midt? Prøv lige at flytte jer. Jeg har sat med vision. What the f***? Han snider ham der. Hvordan kan han det der? Det var hans... En kort. Nå, kom igen. En midt. Bare rolig, jeg bider ikke. Eller gør jeg? Hvad fanden er noob corner? CT spawn, mand! Max er god til CS. Er vi enige, mand? Er der en CS, eller hvad? Der er en her i hvert fald. Og der var en CS. Ja.
selvfølgelig. Goffman, holder du kort, eller hvad vil du holde helst? Ja, jeg pusher kort, så jeg kan hjælpe på midt. Men synes, jeg er godt nok fuld tist til CS, mand. Jeg har gjort mig. Jeg tror, der er set til dig. Skal jeg lige prøve at holde af? Ja, det er allerede af. Bare kom af. Gør 100% af. Intet kort. Hvad? Hvordan kan han ikke dø? Der er to opslåben i hvert fald. Der er allerede en ude. De snyder, mand. Hej, du får du får sindssygt godt, mand. Det er som at se mig i gode gamle dage, mand. What the fucking tis, mand? En palads, held og penge. Hvordan kan jeg ikke dræbe ham, mand? Jeg burde søst slet CS igen, fordi det der burde jeg... Hvad fanden jeg laver? Jeg burde gå ind og spille mod bots eller et eller andet. Jeg tror lige, jeg skal have sådan et måneds tid, hvor jeg bare sidder og spiller mod bots. Raspi chokabloja. Bare har både som kanin, og det virker. Okay. Han er side. Bag sejlet. Det er noget med en short. Det er noget med. Han er nede. Jeg har også godt spillet godt. Nej, jeg har også godt spillet. Wow, han står bag med smuk. Han holder pack, han holder pack. Ja, han tog det fandme nok. Kom. Pitchen maybe. Hvad står du? Shit, Maja. Oh, sorry. Er det fint, det går. En midt. Smoker connected. Så er det vel, hvorhen sidste? Nej, skal godt spille. Jeg er blevet bot til CS for helvede. Jeg er fuld bot, mand. Okay, nice. Okay, jeg har ikke lagt mærke til skud. Nej, skal godt spille. En fra Gordon. Ah, men så pusher han. En Gordon. Nice. Rumme havde da også været med på Crazy. Åh, det er mig. Det gør jeg, husker jeg. Skynd dig. Løb til kniven frem. Løb, Maxa! Han er safe. Der er jeg. Åh, du har den lige, tror jeg. Åh, safe, Maxa. Jeg ved det. Jeg kender den, du ved. Åh, rip mig. Men han kan godt de tide der med bumpen her, det ved han. Så niger lige 3 sekunder, så løber han lige. Ej, det er fandme løgn, så gør jeg det der. Væk med ham, man. Så kom ninjaen lige op. Bare plant og push CT. Hvis I kan push CT, push CT. To CT, begge to CT. Begge. Bare hold den stille og rolig. Shadow Blaze. Væk med ham. Kan han gøre det, kan? Okay. Jeg har ikke nok hack på. Jamen, så kan jeg få spist lidt is, det er fint. Er vi en slags? Er det Kramers? Ja, selvfølgelig er det Kramers. Der er ikke andet i min verden lige pt. En midt. Nice. Han står lige connect, Han havde 27. Bare lad være med at peake ham. Jeg planter. Max der, kill. Nice. Han cash. Wow, det var virkelig silver move, men du går bare bagud, mens du sprayer, mate. Hvordan tager det her? En midt. Han må blod under. Shadow. Er han nede? Ah, ud med jer, drenge. Ud med jer. Hop ud med jer, to. Jeg er helt hvid. Lad være med at flash mig. Jeg står stærs. Han ved, hvis du er. Åh, pis. Jeg troede, det var ham den anden, der trak. Jeg kan godt. Men jeg tror, det var det der, var en kæmpe brug. Ja, det tænker jeg. Nej, der er du. Der er du. Jeg svæver. Det var en brug. Vi... Åh, jeg var en brug. På Chile con carne, så du siger noget. Hold da kæft, mand. Drenge, skal du sgu ud? Jeg kan kontrollere det, gutter. Shit. Ej, der er en anden, der sidder og bruger i bænken under. Grøn, du skal gruppe op med din teammates. Nej, det er faktisk, at det er fandme en på, at du reporter. XD. Du så en kitchen. Max, du sidder og snyder. Easy, var det ikke lige 4 kills, jeg fik der? Kort. Drenge hjem. En nede. De var ikke i chase på en palace-område, 100%. Du kan sagtens spille den næste runde. Max er helt godt, kom så. Ind i vinduet, måske ned i andre. Det er en kort. Nej, okay. Bare chill. En vindue har jeg spidt, maybe. Kan du smoke vindue eller sådan noget? Jeg har ikke nogen smokes. Hvor ses jeg? Var den næste side der, eller var den derovre? Jeg nåede ikke at se det. Han er my bad, sorry.
Hvor du vild, Goff, man. GG, man. Får jeg et rank nu, eller skal man win? Du får en rank. Du får en rank, jeg tænker. Ej, man. Lad os se, hvad jeg havner i. Silver 2 eller 100? Silver 3 kart. Og DMG. Let's go. Okay. Jeg rækker lige. Max og gang, Max og gang, Max og gang, yeah. Max og gang, Max og gang, Max og gang, yeah. Er vi enige eller hvad? Det er Max og gang. Er vi enige eller hvad?